How do you do it? Vi skal lige lære at skrotte, Marius. Prøv at se, der er de små børn. Nej, jeg har pakket jeres op nu. Nu skal jeg have min pakke op. Nej, det var fint. Skal jeg prøve at åbne? Ja. Skal vi se, om du måske ikke det? Kære forældre, i stort tillykke med din store dag, og tak til din eller mor og far, en sving med en stor fest. Håber I, vi alle får god dag, og så får masser af gaver. Nej, det er fordi, det er Oliver også. Og din mor har en god dag. Tak, tak. Lad mig spise det. Hvad skal jeg se her?